focus on, well, at least look at me. Focus on everything better today. All that I needed, I never could say. Hold on to people that's slipping away. Hold on to this while it's slipping away. Kringle, jeg tror, jeg kan rydde mig ud af. Det er sindssygt, det her. Han skal rende rundt og tro, at han er lederen og ligesom kan styre det hele. De værer i junglen i aften kl. 21 på TV3 og via Play.dk. Nu er det semifinale. Aha, den fik jeg. Oh ja, de skal sgu have noget mere. De skulle altså have været startet, når der er 15 minutter tilbage. Modbydeligt grimt. Jeg synes, tonen bliver skærpet nu. Masterchef i aften kl. 19 på TV3 og via Play.dk. Tanja fra Astrup Holm har taget en gæld på over 800.000 kroner med ind i forholdet til Lasse. Hvad er de penge blevet brugt på? Jeg ved ikke. Der er rigtig mange kontanthævninger. Hvad går de penge til? Det ved jeg ikke. Luksusfælden. I morgen kl. 20 på TV3 og på via Play.dk. Jeg prøver på brystet og smager med numsen. Ja. Sådan skubber Jonas. Ja. Der er ikke noget at komme efter i dag. Min kraft helvede blev kendt det. Det er helt sindssygt. Jeg kan slet ikke gå på gaden. Vi er ikke rockstjerner, når vi er bare to ekstremt flotte fyre. My name is Rico, the zombie. I like the party. Jeg skal røre zombie boys numse. Tattoo Salonen. Ny sæson. Premiere i aften kl. 20 på TV3 og på Viaplay.dk. Restaurant Gambian sætter morskaben i højsædet, men der er ingen kunder at underholde. Se med nu i Ramsay's Kitchen Nightmares US. Tonight on Kitchen Nightmares, Gordon heads for an Italian restaurant that's headed for disaster. Why did you decide to become a chef?